Jeg hedder Anders Provis. Jeg er trommeslager og komponist. Jeg har et band, som hedder Book of Sounds, hvor jeg skriver alt musikken. Vi har indspillet en hel plade, og den er nu klar til udgivelse. Men vi mangler penge til at udgive vores debutalbum. Måske du kan hjælpe os. I 2014 udgiver vi vores debutplade med Book of Sounds. En plade, som kommer til at stikke i mange forskellige retninger. Vi spiller noget, som lyder af kaos. Vi spiller noget, som lyder meget smukt, og noget, som lyder af jazz. På den måde. Hvert bandmedlem er ligesom nogen, jeg har spillet med længe i forskellige sammenhæng. Og jeg skatter dem højt, og de er alle sammen en vigtig del af Book of Sounds lyd. Ingen af dem kan erstatte. I Book of Sounds har vi jo to saxofonister, og et af de seneste numre, jeg har skrevet, der spiller hver saxofonist på to saxofoner. Altså, så jeg har fire saxofoner. Det ser ret sindssygt ud, og jeg er ret imponeret over, at de kan. De får også nogle ekstremt brede munde, når de gør det. Og det lyder på en måde skønt, men det lyder også lidt som to færger, der trutter om kap på samme tid. Det er fantastisk og uoverskueligt på samme tid. Noget, som jeg er dybt imponeret over, kan lade sig gøre. Jeg håber selvfølgelig meget, at du har lyst til at støtte vores projekt. Nede under videoen kan du læse mere om støttemulighederne.